Take me away. Hvad så, YouTube? I dag har vi tænkt os at lave vores nye kanal, som vi filmer på lige nu. Den kommer til at hedde De Glade Gamers.dk. Og ja, jeg håber, at I gerne vil tage godt imod os, og hvor I godt lige vil sådan, ja, hvor I godt vil hjælpe os med at skrive comments og alt muligt, fordi vi vil rigtig gerne svare på dem. Så ja, så lad os bare komme i gang med det, jeg har fået bygget, fordi i dag skal vi tale lidt om kanalen. Okay. Mig, jeg er som der filmer lige nu, jeg hedder Rasmus. Ja, det gør jeg. Og ja, undskyld hvis jeg hedder sådan der, ja og ja, men ja, okay. Bygge lidt sådan der. Okay, det er fordi, at ja, men introen er han er rent faktisk hjemme hos mig i dag, men han er der ikke. Han er inde hos min storebror, fordi det er hans ven. Men i så fald, så introen er lavet af ham, og min skrivebordsbaggrund har også lavet af ham. Så hvis jeg nogensinde laver en video livestream for den sags skyld, så I ser min baggrund, så er det ham, der har lavet den. Så er I opmærksom på det. Så ja, skal vi ikke bare komme i gang og se, hvad jeg har bygget. Okay, her, jeg ved ikke rigtig, hvad det skal ligne, men ja, I kan lige få en 360. Kanalen, den vil vi håbe, den bliver stor. Der er for mange subscribers og sådan noget. Men ja, sig til, hvis der er noget, I mangler nogle spørgsmål eller sådan noget, så skal vi nok vise jer det. Så kommer vi lige herned, og whoopty, så er vi hernede. Ja, jeg ved godt, at jeg kan få bygget særlig meget. Og ja, det var I sådan undskyld, men nej, jeg tænkte bare, at jeg godt lige ville filme lidt. Og ja, så gjorde det. Så gjorde det sgu ikke. Nå, men skal vi ikke komme i gang? Okay. Ja, jeg håber, I vil. Det har jeg sagt. Ja, en flot Rasmus. Det er det svært. Ja. Som sagt, jeg hedder Gamer Rasmus 17. Og vi køber, mig og en af to af mine venner, vi køber snart en server. Så ja, det gør vi sgu ikke. Og jeg kan godt lige vise jer et billede af min baggrund. Så tusind tak til YouTube, og så ses vi igen. Ja. Og det er ligesom en baggrund, som I kan se her. Så ja, lad os bare komme i gang med at spille lidt. Hej så YouTube. Efter lige at se min baggrund, det var også lavet ham, som der også lavede min intro. Der kommer link til hans kanal i description. Ja, som I kan se her, har jeg bygget det her. Det er ikke fuldt procent færdigt. Rent faktisk er det slet ikke tæt på at blive færdigt. Men ja, jeg bygger bare alle mulige ting. Jeg kan lige sige min ting, hvor man så skal springe af derhenne. Og så kører den automatisk tilbage. Og der er 2 spor. Så jeg får det smadret den og tage den igen. Så den anden ting, jeg har bygget, det er min ishockeyben. Jeg er 0% færdig med den. Der mangler stadig meget nu. Jeg skal lege lidt med noget redstone. Og ja. Men i så fald, det er det, som jeg får bygget. Eller jeg har fået bygget af det. Og herhen har vi min pyramide. Ja, den tog
Pyramiden tog cirka 2 sekunder at bygge. Og der, lige nu har jeg ikke single black commands, men det havde jeg der, så jeg byggede, så jeg spawnede lige sådan en der, og så bygget, så jeg er i gang med at bygge herinde i. Så ja, det er det, som jeg har fået lavet på mine maps. Jeg har ikke sådan rigtig fået bygget andre ting, men det kommer sgu nok. Lige om detalje måske. Er den? Nej. Den her. Oh, what the fuck. Undskyld, hvis det er lidt mørkt, men det er altså meningen. Og det ser meget nice ud. Så ja, det vil jeg gå rundt og bygge videre på, og så vil jeg gerne sige tak fordi I så med, og hej.